Finsfrid Kindel, nummer 12, One Herason Pedersen. Nummer 16, Taurur Skorheim Kuttesen. Nummer 19, Jone Kuttesen videre. Nummer 20, Johan Petter Hensen. Nummer 21, Olavur Aflodin Reinsson. Nummer 22, Trantor Vartum. Nummer 23, Bjartne Rasmussen. Nummer 24, Rekve Johansen. Nummer 25, Magnus Karlsson Doros. Nummer 26, Jakob Jørgensen. Nummer 26, Barsdal Klein Olsen. Nummer 29, Høyne Edvardsson. Og nummer 15, Ingebjørn Vartum. Og av pensjonen til Kindel sitter Hjalmar Klein Olsen og Frank Askelsen. Og så kommer det til H-Øyongers. Nummer 8, Alexander L. Olsen. Nummer 7, Peter Dahl. Nummer 4, Hjalte Johansen. Nummer 6, Erlendur Magnusson. Nummer 6, Rasmus Rosendahl Rasmussen. Nummer 8, Torbjørn Mikkelsen. Nummer 9, Bergur Akasson. Nummer 11, Rane A. Høyborg. Nummer 14, Boas Heidesen. Nummer 16, Elbert Elias Kleppech. Nummer 22, Niklas Høygaard Hansarsson. Nummer 23, Osmund Langkort. Nummer 24, Hilmar Leon Jakobsen. Og nummer 94, Andreas Fryusson Gård. Og venner som har og her er Marsk Lausen Marscher, Hans-Kari Hansen og Sigmund Dahl. Og dobbelt resten om der er Alexander Johansen og Niklas Niklasen. Johan Distansson.
Malskårer nummer 26, Barsdal Klein Olsen. Malskårer nummer 14, Boas Heidesen. Malskårer nummer 22, Tróndur Vargo. Så står han 3-1, Malskårer nummer 26, det var hans Annamal Barsdal Klein Olsen.
Andreas, dækker bakken. Den tager også. Godt, fint. Du er klar på højre bakke. Ja.
Elvar, kom! Bjarne, højre bak! Kom. Niklas! Niklas! Ja, fint. Niklas! Pendø, du kommer! Niklas, Pendø, byt! Han er død. Godt. Kom. Du løber ud igen. Point. Skal jeg ændre dig til? Har du fået vatten, ikke? Godt. Niklas, kom du. Kom du væk, ja? Du løber ud i forsvaret, du står her. Ja. Jeg skal hjælpe. Ja! Kom lige hen. Ja. Du skal vinde den duel hver gang. Ja. Valsborg nummer 6, Erlendur Magnusson. Så står han 5-2, Valsborg nummer 10. Magnus Carlsson Dolo. Du bare bliver stående og venter. Det der. Laver den der, men du har ikke en chance for at lave udenfor det her. Hvad er det? Det får helvede. Du var beautiful. Det er ikke sjovt, bare. Ryger. Så står han 5-3, Valsborg nummer 24, Hilmar Leon Jakobsen. Klar til tilbud, dreng. Du kommer godt tage det vel. Det skal lære, kom an.
ska shota. Presse på højre. Det er så fri dernede, og en anden ting. Ja, men du kan ikke løbe ud, hvis du får presset fra venstre. Så det her presset fra ham, og så kører højre. Janne, du moet in meer, dat je mee. Shortstop Shaping, Master of Armor, 25 Amamal Magnus Carlsson Doros. Kom. Han laver en almindelig frikast ved at slå på bolden. Han lægger en ved at skyde. Han har bolden hernede. Han kan så det højst der en, så han bliver meget med. Shortstop 8-5, Malsgaard Vermland, 22 for Hansela, Triamal, Tröndur Vardum.
26, målskårer nummer 6, han har hatt 3 mål, Erlendur Magnusson. Så får han gaska i Sarita! Sarita! Nei, det var det. Jeg tror ikke vi skal til å åpne et ord.
Målskorare nummer 6, det var hans fjärde mål, Erlendur Magnusson. Så står han 28, målskorare nummer 25, det var hans fjärde mål, Magnus Karlsson Doros. Så står han 29, målskorare nummer 11, det var hans andra mål, Rene Højgaard.
stod 11-0. Målskårer var nummer 22. Det var hans 3 mål. Barstad Klein Olsen. Nummer 8, Alexander Olsen, nummer 16, tror jag. Elberg Elias Kletek.
Så står han 11-20. Malskår var nummer 94. Andreas Frujusson Gård. Så står han 12-20. Malskår var nummer 29. Heine Edvardsson. Så står han 12-11. Malskårer var nummer 14. Det var hans Annamal Boas Heinesen. Så står han 12-12. Malskårer var nummer 14. Det var hans Triamal Boas Heinesen. Så står han 13-12. Malskårer var nummer 25. Det var hans 15 mål. Magnus Karlsson Doros.
Stående 13-13. Målskårer var nummer 6. Og han tar 15 mål, Erlendur Magnusson.
Så står han 14-13, målskårer nummer 22, Niklas Højgaard Henningsson. Målskårer nummer 21, det var hans Annamal Olavur av Fløton Reinsson.
21. Hetta hansara Anna-Maj Niklas Højgaard Hellesarsson. Såstadan 15-15. Målskåren nummer 21. Där han har 3 mål. Ellavor av Flöton Reinsson.
Theodor Skarheim Gustafsson.
Så står han 16-16. Malskåren verden av 21. Han ser av fjorda ball. Olavur av Fløton Reinsson. Malskåren verden 24. Hilmar Leon Jakobsen.